Kan du huske i gamle dage, da Hans Pilgaard, han var vært på Godaften med? Ja. Kan du godt? Og var du nogensinde gæst hos ham? Nej. Nej. Men han sluttede altid programmet med at komme med sådan lidt gajolpoesi. Gajoleske poesi, ja. Ja. Sådan et eller andet med... Det var god aften, Danmark, for i aften. Gå ud i natten med sov i sind, eller hvad han nu sagde. Sov i sind. Jamen, jeg ved det ikke. Ud og hænge dig selv, ja, tak for i aften. Husk at skære den rigtige vej. Jeg ved ikke, han sagde noget mærkeligt i hvert fald. Jeg ved det ikke. Tror faktisk, det er den vej. Det er det slet ikke. Du skal huske bare at skære. Ej, det skal man ikke. Ingen sjov med selvmord for nu. Så stoppede Hans Pilgaard, blev vært på Hvem vil være millionær. Ja. Og siden da har der ikke været rim i god aften, Danmark. Desværre. Ja. Det er jeg glad for, du siger. Ja. For nu er Jes Dorf blevet vært på God Aften Danmark, og så skal eddermame love for, at der bliver rimet. Og nu vil jeg gerne, for det må jeg godt, når jeg er vært, oplæse et lille rim, som jeg selv har lavet i dag. Nu kommer rimet. Min næste gæst er en kvinde, der har noget muntert på sinde. Hun falder i svime, når ordene kan rime. En bog, der fortæller... om drømme fra Hella. Fortæller. Så, Hella Joof, den mest perfekte rimemæssige intro, hun nogensinde har kunnet modtage på dansk fjernsyn. Hey, hvad er der dog sket, altså? Linda, tag os lige med på rejsen, for du kan jo noget med ord. Humormæssigt, men også tekstmæssigt. Jeg må næsten hellere begynde at drikke igen. Ej, undskyld. Der kunne jeg lukke. Jeg kan sige, at Jes Dorf, han det klipper vi ud. Ja, det klipper vi ud. Jeg elsker Jes Dorf. Jes er meget frimodig omkring det, og han kommer ind som medvært her. Så alt er tilladt. Lad os bare sige det. Men hvad er planen med det her? Altså, tekstmæssigt? Jeg ved det ikke. Man kan også se, at Hella er helt... Altså, hun er lige ved at gå, ikke? Altså, hvad foregår der? Står man der? Det er sjovt, du siger det, for at se til slutningen igen. En bog, der fortæller om drømme fra Hella. Du kan jo også se, at han selv er i tvivl. Jamen, og det er også... Skal jeg gøre det her? Ej, det skal jeg. Jeg er nødt til at gøre det. Det var en god idé på papiret, men nej, nu bliver jeg nødt til at færdiggøre den. Ja, det er det. Ja.